Jamen, jeg har jo helt sikkert haft et godt 2019. Starter i januar med at blive udtaget til landsholdet for landsholdsdebut. Kæmpestort, og så med klubben i 2019 bliver vi pokalmester, og vi i år er blevet danmarksmester, så det har helt sikkert været et rigtig godt 2019 for mig personligt, og også for holdet faktisk. Du er ung, du er 19 år, du er ekstremt vigtig for dit hold, Fortuna Hjørring. Du er fast på A-landsholdet. Hvad er næste step for dig? Jamen, lige nu der spiller jeg stadig Fortuna og skal gøre min skole færdig, men jeg tænker da, at på et tidspunkt skal jeg ud i den store verden og til udlandet og spille noget fodbold på et tidspunkt. Men lige nu har jeg det rigtig godt i Fortuna, og jeg udvikler mig, og jeg har det godt på holdet, så lige nu er jeg i Fortuna. Hvad drømmer du om, hvis du må drømme helt frit? Jamen, jeg drømmer da om at komme til udlandet og blive en profil i udlandet. Nu har jeg fået meget spilletid i kvindeligaen og på holdet derhjemme, så jeg drømmer da om at komme ud og blive en stor spiller ude i den store verden også. Hvis vi ser på 2020-2021 sæsonen, der skal til at starte, hvad skal der så til for, at du næste sommer, når den er slut, kan kalde det et perfekt fodboldår for dig? Jamen, vi skal da vinde det dobbelt. Det er helt sikkert målsætningen op i Fortuna, at vi går altid efter at vinde det dobbelt. Og ikke tilfredse, hvis ikke vi bliver danske mestre, fordi at det er kulturen deroppe, og det synes jeg også, vi har holdet til. Så vinde det dobbelt, så er vi tilfredse.